New Balance 68 V8. Det her det er herremodellen, og det her det er damemodellen. 68'eren er en langdistancesko, og det vil sige, at den egner sig til alt fra 2 km og op til maratonløb. Så er det en overpronationssko, og det vil sige, at den har en kile på indersiden, som retter dig op, hvis du falder ind på dine fødder eller er platfodet. Skoen har 8 mm drop, så hælen er 8 mm højere end forfoden, så den er rigtig god til en hælløber. Så egner den sig bedst til asfalt, men kan bestemt også godt bruges i skoven eller på grusveje. Rigtig god fornøjelse og god løbetur.